Nej, jeg skal ikke ringe op. Ikke ringe op. Hvorfor? Så er det jo kedeligt. Så kan jeg også høre dig. Det er jo det, der er sjovt, det er, at vi skal ikke prank ham med stemmen. Vi skal lave op på tekst. Nå, det er på den. Ja. Jeg prøver lige at finde nogle flere, som ikke kunne bruge det. Jeg laver nogle grupper. Okay. Okay, jeg pranker Christian. Så. Ej, lad lige være med at snakke med ham. Oh my god, sluk for de pisse der. Nej, jeg skal pranke ham. For helvede, der er der bare ingen, der gider at snakke med ham. Det er også tilfælde. Okay, jeg tager Michael med. Okay, Michael og Christian og Andreas. Fuck, det er fundet det her seriøst. Det er mig. Du kan redigere alle tekst. Det er bare min, den her. Andreas han skriver. Sådan der. Skal vi se om, hej, jeg sutter min pik for en 20 år, bare skriv det. Jeg synes, det er så sjovt. Hej, jeg sutter. Nej, ikke sutter for helvede. Det er på fjernsyn, det er min bror kan se. Okay. Okay, jeg sagde pik. Lol, hold kæft med det pik. Og så FOR, og så en 20'er. Nej, du skal skrive 20'er, TYVER, så bliver det sjovere. 2 år. Hvad skal du? Nej, TYVER. Seriøst, jeg skal lige have, hvad hedder det? Jeg skal lige have lukket Clownfish, den gør, at det kommer på engelsk også, det hedder jeg. Okay, fuck. Det er så klamt, det. Hvor er du klam? Ja, jeg. Så skriv jeg. Nemlig. Det har jeg ikke mange med mig. Kæft, det er så sjovt. Nemlig. Fuck, det er funny Det er der. lidt sikker. Okay.
Lol, han tror ikke på det, han tror bare, han kommer til at så skrive forkert. Seriøst. Han skriver, nej, jeg mener, du er et mega noob. Oh my god. Jeg mener virkelig. Virkelig. Nu er det en stor bil. Hold lige på at ringe op. Nej, jeg skider med ikke ringe op. Han kan jo, ja, fuck det. Han kan jo høre, når vi recorder, så kommer det ekko, det har jeg prøvet før. Jeg tror, jeg ikke. Hvem? Lol, han tror jeg er hækket. Lol, det er ligesom om han kan høre, hvad vi siger, fordi han siger, at jeg hacker nu. Hey, jeg er godt. Hallo? Hej. Han tror jeg hacker. Seriøst. Jeg venter bare på Christian og Michael, og dem de kommer med. Og kraften vil være funny det mig. Seriøst. Okay, jeg tager lige mikrofonen tæt på. Hey, nej, så der. Nej, prøv at se her. Ja. Hvad? Ej, så jeg er ikke happy mere. Seriøst, jeg mener det. Lol. Fuck, vi sidder bare. Så nu laver gruppe med I'm keeping myself right now. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg skriver antilope. Nej, du kan ikke lave det om igen. Fuck, man. Fuck, det er stjerne, det her der. Scheisse, mand. Jesus Christ. Se, fuck dig og ikke være venner med dig mere og ikke være sammen med deres ven. Kan du ikke klare sjov? Dampart. Lol.
Oh my god. Det er fordi, at, hvad hedder det, Andreas han sidder også, og så... Okay. Altså, det er fordi, at Andreas han sidder også, og så laver alt muligt på scenen. Jeg snakker bare om dig. Så de lige kan fatte, hvorfor du også sidder og så snakker, ikke også? LOL, nu gider han ikke skrive. Fuck. Hvem er der ellers? LOL. Fuck, det er klamt det her. Det er bare den fedeste smiley ever, den der. Ej, seriøst, lad være. Hvorfor blev du så sur? Det var bare for sjov. Fuck, han lød seriøst sådan lidt bange. Okay, han er lidt homo, seriøst. Ja, jeg ved godt, han er klovnfisk på. Det er ikke svært for Frederik. Han er rimelig. Jeg kan godt lide, jeg bare har skrevet kroko. Jeg ved ikke, hvor lang er den nu. Okay, vi skal til at slutte. Jeg tror heller ikke, han skriver tilbage. Lol, så står der Christian, han forlod samt. Fuck, jeg er død og grin lige om lidt, du. Scheisse, man. Det er lige før jeg ikke tør så putte det her på YouTube. Sgu da fordi, at der er alt muligt, som jeg kender, der kan se det. Så skriver jeg, du boller oven på mine sætninger, det er flot. Nej, kan jeg ikke. Det er ikke. Ninner. Ninner, oh my god, sætninger. Nogen, der kan stave til sætninger. Eller skulle det være sætfinder? Ej, kom nu. Ej, okay, han gider ikke mere i dag, det er flot. Fuck, nå. Vi ses.